Vikingslangerne! Jeg står her med Andreas Ørkesen forud for morgenens kamp mod Nykøbing, som jo bliver den sidste i sæsonen. Men før det kan vi måske lige vende. Jeg har lige haft sidste træning. Hvordan var det? Ja, det var som det plejer. Det var fedt at træne. Jeg synes, vi havde en god træning og har en god følelse til i morgen. Det bliver selvfølgelig en lidt mærkelig kamp, men vi er klar. Ja, nu siger du, det bliver en lidt mærkelig kamp. Man kan sige, det er to hold, der måske ikke har så forfærdeligt meget at spille for. Hvad skal sådan en kamp bruges til? Jamen, som du siger, så har vi ikke så meget at spille for, og så alligevel. Altså, vi er professionelle sportsfolk, vi vil gerne vinde, og vi vil gerne give fansene og tilskuerne en god oplevelse og slutte sæsonen på en god måde. Så vi føler, vi har masser at spille for. Vi vil gerne slutte sæsonen med en god præstation, så det er det, vi går efter. Og hvor rart er det så, at man kan få lov til at slutte hjemme på Manchester Park, i stedet for at man måske skulle være en tur til Nykøbing og holde fest der? Ja, det er selvfølgelig dejligt, så vi ikke har den lange tur hjemme bagefter, og måske kan feste eller hygge os lidt med fansene efter kampen, på den måde, man nu gør her i de her tider, men det er selvfølgelig dejligt, ja. Så det har været en lang sæson, næsten 12 måneder har den varet. Hvor rart er det at være færdig i morgen? Om det er rart. Det har været en lang sæson også. Altså, det er jo ikke, fordi vi har spillet flere kampe, end vi plejer. Det har bare været over en længere periode, hvor vi har holdt nogle længere pauser, og så har det været et hårdt program efter coronapausen. Det har været hårdt ved os spillere, og vi har været trætte, og der har været mange kampe, så det har været hårdt, men det er også dejligt, at vi er færdige nu. Godt, tak skal du have.